Altså, jeg er så i diger. Som et helt æsbeløv, vil jeg sige dig. Ja, det går over, når I får smagt Bo's velkomstdrink. Åh, bare nu ikke lave den for stærk. Men jeg tænkte, jeg vil kalde den for sommerdrik. Det fik vi altid i min mosters kolonihave. Ja, det kan du ikke kalde Bo's, for jeg har smagt den. Det er som flamberet kanonslag i sansorganerne. Ja, så skal jeg altså ikke have noget. Ah, bare en lille en for at dulme nerven. Så bliver du mere frigjort. Jo, men det er jo netop også det, jeg er bange for. Tænk, hvis jeg går hen og bliver mig selv, inden I kun bliver udnævnt. Hvor må jeg stille hiverterne? Dagmen, smukke! Du ligner en helt konfirmationsforberedelse. Du kan sætte den der ved cigaretterne og de salte ting. Gud! Kommer der flere endnu, Egon? Nej, Carla, tag det roligt. Men mig og folkene i køkkenet skal vel også have. Meyer, du er fantastisk. Jamen, det er slet ikke til at tro, du virkelig er til. Lige tak. Det glæder mig meget, og jeg skal nok gøre mit bedste. Jamen, Meyer, er det ikke næsten for meget? Nej, slet ikke. Det manglede bare i dagens anledning. Og hvis Bo bare vil tage snaps, så er jeg glad. Med største fornøjelse, herr Meyer. Bo, lad være, Bo. Altså, hvis ikke det var fordi, de kunne være hvert øjeblik, så kunne jeg godt give mig til at tude. Nej, for himlens skyld, Carla. Her, stop. Nej, ikke det. Det har jeg smagt. Så, giv mig det. Kom. Nu skal herskabet bare blive stående der og tage imod, så lukker jeg op. Nej, Meyer. Jeg mener, vi venter lidt. Du kommer ind med maden, så lukker jeg selv op. Nå ja. Ja, Gud bevares, som du vil. Ja, jeg vil så, i tråd med min mand, altså Egon her, så håbe på, at de vil tage til takke i al beskedenhed. Tak, fordi vi måtte komme. Skål. Den trak vand, det må jeg spille med sig. Ja. Det er sådan en lille sommerdrik. Sommerdrik? Ja, det skal nok passe. Jeg synes allerede, det summer af sol over æggen. Du, Laura, jeg snupper lige resten af din, inden den står og bliver doven. Ej, den sad. Måske vi skulle gå til bords. Nu sker det. Gud, allerede kom med terrinen. Ja. Ja, det er helt godt vejr i aften. Ja, jeg mener efter årstiden. Det er fuldstændig ret. Det dår mig lige på tungen. Går vejret? Ja, jeg har dårligt nok fået midt nu efter nedslaget fra før. Nå ja, så skål der, og endnu en gang velkommen. Tak. Ja, nu er det sgu på tide at få hævet lidt for tyndere ned til den fra før. Har du set, Lars? Hvad er det dog for en nuttet lille dampende mand, der kommer der? Han er morsom. Sig mig, hvor får man sådan en fra? Er han militærnægter, eller hvad? Nej, det er bare mig, ja. Altså, han er helt ustyrlig. Suppe. Uff, det er la cousine. Det er lige noget for Lars. Er der noget, momsen elsker, så er det kusiner. Minder. Gud, han er noget af det kæreste. Må man godt røre ved ham? Må jeg servere lidt mere suppe for fruen? Jamen, fruen har jo Meyer. Nå, jo tak. Jo. Han må gerne give mig lidt mere oveni. Fyld lidt det bøf i en kasserolle. Det er en fortryllende bøf de filet, de har beredt os, kære frue. Det er simpelthen ikke noget at snakke om. Det er måske dig, din gavtyver. Du kunne godt se ud til lidt af hver. Jeg må nok have lov at sige, at manden ser ud til at kunne lave en bøf, ikke? Jo, desværre må jeg skuffe dem. Jeg kan overhovedet ikke. Og min mand kan både spejle æg og sådan i det hele taget, så han er da i hvert fald gastronom. Så meget ved jeg da. Ja, deres mand har skam evner. Ja, Egon, han har fået evner her og der. Det kan jeg skrive under på. Du er vist alligevel en gavtøver. Tærte på mig, Albezoum.
Nå, er der der igen, din lille gavtyv? Kom ind til mor. Hvordan gik det derinde, tror du? Altså, det vil sige dig, fru Clausen. Hvis den direktørfru kunne have spist mig med øjnene, ja, så havde du ikke behøvet at have haft ulejlighed med at lave maden.